Det er blevet tid til en gyser. Der er vældig meget, man kan gyse over i den her del af stoffet. Et af de helt store problemer, som mange har typisk, er sammenhængen mellem problemer og sprog. Hvordan kommer jeg fra et problem til en beskrivelse af det tilsvarende sprog? Mange kan godt se, at hvis vi har problemet givet en DFA M og et input W B M, så accepterer W. Mange kan godt se, at det her det svarer til ADFA, som vi kalder det, som er sproget af alle de beskrivelser af en M og W, hvorom det gælder, at M er en DFA, og M accepterer W. Og det kan de godt se, fordi ja, parametrene i det her problem, det er M og W, må ikke, at det er sådan, det skal se ud, så fordi jeg står noget med M og W her. Men når så man giver et lidt andet problem, det kunne være følgende lidt stedige formulering af tomhedsproblemet givet DFA. M findes der så en streng, som M accepterer. Det her, det er jo i virkeligheden komplementet til DFA. Hvis man giver nogen det her, så er der vældig mange, der siger, det her sprog, det er alle de beskrivelser, hvor M er en M og W, hvor M er en DFA, og M accepterer W. Men det her, det er forkert. Det her, det er ikke sproget, der svarer til det her. Fordi hvad i hele hulen laver den her W? Den W er jo ikke en parameter her. Eneste parameter her, eneste ting, vi spørger om her, det er, nu har jeg en automat M. Findes der en streng, som den accepterer? Jeg kan jo ikke give den streng, som jeg ikke ved, om findes som, som input. Det eneste, jeg ved, det er, at jeg har en M. Så komplementet til EDFA, det er sproget af alle de M, hvorom det gælder, at M er en DFA, og der findes en streng, som M accepterer. Så pas på med det med parametrene. Det var den rigtige udgave. Pas på med det her. Der er vældig, vældig mange, der har dannet en klub, der hedder Klubben om det nødvendige W. Man siger, der skal altid den her W med. Nej. Tænk på, hvad der er parametrene i jeres problem, når I skal repræsentere problemet som et sprog. Det andet problem, som man ser, det har at gøre med beviset for, at ATM er uafgørbart. Her er der også en del faldgrupper. Vi har jo et ATM. Ja, det her sprog. M.W, hvor M er en Turing-maskine. Og M accepterer W. Og vi har et ATM af uafgørbart. Og mange kan godt se, heldigvis, at det er et bevis ved modstrid. Vi tror, vi antager, at en afgører H findes,
så bruger vi H til at bygge en D med. Og her er det tit, at det går galt, fordi der er mange, der har en tendens til at tænke, jamen, så behøver jeg ikke at beskrive, hvad det skal gøre. Jeg kan straks se, at der er en modstrid. Nej, jeg er nødt til at lave pseudokoden for D. Maskine D, det er den, som siger på input. M. Så kører jeg H på input. M kommer M's beskrivelse. Og hvis M, eller undskyld, hvis H accepterer, så afvis. Og hvis H afvist, så accepterer. Og det er først, når jeg har den beskrivelse, at jeg kan se, at det rent faktisk gælder, at D vil acceptere sin egen beskrivelse, hvis og kun hvis D vil afvise sin egen beskrivelse. For at kunne se det, er jeg nødt til at have den her beskrivelse af, hvad D gør. Det er der en del, der glemmer. Der er også nogen, der sådan er rigtig, rigtig forvirret med det her med modsætningsbevis. Så siger de bare, jamen, hvorfor kan vi ikke bare lade være med at lave D? Den laver så meget på styr. Hvis nu vi bare sagde, at vi laver ikke D, så er der ingen modstrid, fordi vi aldrig nåede frem til en modstrid. Nej, men det fjerner ikke den logiske modstrid. Det her. Problemet med modstriden kommer, fordi H gør det muligt at lave det. Og så er modstriden indbygget i konsekvenserne. Så sådan må man aldrig tænke på bevis i modstrid. Vi kan bare lade være med at lave det, så forsvinder problemet. For det gør det ikke. Og det her var afslutningen på vores